Jamen, Anders Kok og Jeppe Winther, så er sæsonen slut. Hvad er sådan det overordnede indtryk af det, Anders? Ja, det er selvfølgelig lidt en ærgerlig måde, vi slutter af på. Jeg synes egentlig, vi havde en rigtig fin sæson, og også slutspil, det synes jeg også, det gik rigtig godt. Vi slutter lidt i tæerne, og det også med hensyn til bronzekampen, der slutter vi også lidt i tæerne, men det er jo nok lidt sådan, det er. Jeppe, der bliver spillet finaler lige nu. Skulle I have været med der? Det vil du håbe på i hvert fald. Det er selvfølgelig altid svært at sige. Man kan sige, vi trækker Aalborg i semifinalen, får en rigtig tæt duel med dem, hvor de så går hen og trækker det længste strå. De er der, så de har nok fortjent at være der, men selvfølgelig vil man rigtig gerne selv være i den finale. Hvad er på det personlige plan? Altså, det virker som om, I har fået nogle større roller i år. Altså, hvordan synes I selv, det er gået? Jo, men vi får lov til lidt mere, og det betyder selvfølgelig meget, at vi får lidt mere tiltro fra trænerne og begge to. Og det kan man forhåbentlig også se ind på isen jo. Og det kommer bare til at blive endnu mere vigtigt næste år, og det håber jeg selvfølgelig også, at vi får mere af næste år. Og hvad med dig, Jeppe? Der blev jo forlænget aftalen midt under sæsonen. Ja, men det gjorde der. For styr på fremtiden med Thor og med Esbjerg, det er jeg rigtig godt tilfreds med. Og som jeg selv nævner, så synes jeg, at vi begge to har bygget på den her sæson. Og det synes jeg selvfølgelig, at vi skal bygge på, bygge endnu mere på i næste sæson. Og ja, altså vokse med opgaven og tage noget ansvar, så er jeg sikker på, at det bliver rigtig godt. Jeg tror, det er begge to. Det er meget uddannelse, der også presser på her. Og så har vi det selvfølgelig rigtig godt i Esbjerg. Jeg synes, jeg kunne ikke have det meget bedre, både omgivelsesmæssigt og omklædningsmæssigt, kan man sige. Jeg har også noget uddannelse, der skal gøres færdig, og det er selvfølgelig også rigtig vigtigt for mig. Så jeg tror, det er derfor, vi begge to er hent her. Og en nordjyde, der trives i Esbjerg? Jamen helt bestemt. Altså som Anders siger, vi har det godt på alle måder hernede. Vi har det fantastisk ud i hallen, når vi kommer derud. Og det er selvfølgelig rigtig dejligt. Der er en god kemi på holdet. Vi har det godt med trænerne og sådan. Men det er også vigtigt uden for isen, at man har det godt der. Der fungerer det også for mig her uden for isen, i hvert fald som Anders siger, med uddannelse og bo selv her i Esbjerg. Mark Petersen meldte jo ud, efter I røg ud mod Aalborg. Vi kommer stærkt tilbage, og klubbens officielle målsætning næste år hedder en top 3. Hvordan lyder det i jer, så? Ja, det synes jeg lyder helt fint. Vi vil gerne tilbage i den finale. Det tror jeg begge to, vi kan mærke, efter vi har set finalen i fjernsyn. Vi skal tilbage dertil, og det er der ingen tvivl om. Og det vil vi selvfølgelig gøre alt i vores magt for næste år. Og du er enig, Jeppe? Ja, selvfølgelig er jeg enig. Vi skal gerne være med der, hvor det er sjovt. At komme i finalen, det er jo altid det, man spiller os for. Så selvfølgelig også vinde finalen. Men ja, det er jeg enig i. Vi har lige et par ugers pause her, og så er vi ellers gang igen med sommertræning, så vi er klar. Ja, hvad skal der ske nu? Lidt ferie, og så står den på styrketræning, eller hvad, Anders? Ja, det er jo forberedelse til næste sæson, så ja, vi holder lige lidt fri og hygger os lidt sammen, og så ellers så hedder det forberedelse til næste sæson. Og solbrillerne, de er fundet frem, kan vi se? Selvfølgelig. God sommer til jer begge. Tak. Tak. For det, i lige måde.